Hey YouTube, jeg vil vise jer, hvordan det er, hvordan man får det der til at virke med et optage sin skærm. Min iPhone koblet med et USB-kabel her. Vigtigt, at man skal det. Så skal man ind på, forkerte vej, ind på internettet, og så skal man bruge den her hjemmeside. Der er den. Den skal man bruge. Ja, så går man ind på den. Så skal man downloade den enten til Windows, hvis man har det, eller Mac, eller Linux, eller Nix, eller hvad der står. Og så trykker jeg bare på det, så begynder den at downloade. Så skal I ned i overførsler. Så skal I tage den der. Loader den, så hedder den der. Den skal man så tage. Den trykker man så på. Den åbner man så der. Se, og nu det kan den ikke på grund af, at det er en for en ny update. Så det virker ikke på min iPhone, men det virker på min iPad, så det er lige sådan en hurtig video, sådan I vidste, men hvad man gjorde, så vi ses YouTube, hej!